Sådan! Godt skud! Kan du højre? I handen. Over i den der led bag, hvad han står til dig. Det er over. Skal jeg fucking lade, mand? Dernede. Hvad siger du, rød? Du har længere arm end mig. Jeg trækker mig, ikke? Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hvad får jeg skylden for? Au! Det må være. Fra vinduet. Ja. Hey! 8. Herude, Cirkeline. Cirkeline og også over i Sildsvagt. Ja. I hvert fald lige der skal vi ind igennem Cirkeline. Ja. Ja, fortsat. Godt, den ikke gik af. Lige om på den anden side, To nede. Hallo, der er fucking noget. Jeg går rundt på den her bus. Hvad for en? Toren? Ja, også den her? Hallo. Seriøst, mand. Hvorfor står du også der nu? Au, for helvede. Fuck lige af, Christian. Skal du have en i den nu, eller?